Hej, jeg hedder Hans Joachim Offenberg, og jeg har skrevet den her bog, der hedder Myre. Losseplads eller plejehjem. Bladskærmyrenes byer, de strækker sig over 50 kvadratmeter, og de når 6 meter ned i jorden. Myrene må flytte op til 40 tons jord, før deres underjordiske verden den er færdig. I boet der findes kammer med forskellige funktioner. Nogle er indrettet til yngelpleje, og andre til svampehaver. Yderst i komplekset findes de store affaldskammer, hvor samfundets renovationsarbejdere har deres gang. Her samles gammel kompost, døde myrer med mere. Det rådnende affald medfører en infektionsrisiko for de arbejdere, der er blevet udvalgt til renovationsbranchen, og de er derfor forment adgang til storbyens centrale dele. Renovationsarbejderne må højst bevæge sig til overgangen mellem affaldskammeret og beboelsessektorerne, og her får de så overragt affaldet, som de pligtopfyldende bærer det sidste stykke. I et effektiviseret samfund som myrenes, så sætter man de individer, der bedst kan undværes til sådanne højrisikojobs, nemlig de ældste arbejdere i samfundet, som snart skal dø alligevel. Hospice er hos myrerne altså blevet erstattet med en losseplads. Flisernes fjende. Terrassefliser har ikke mange fjender, men har de en, så er det nok myrerne. Så myregift det bliver sprøjtet i rå mængder på vores terrasser. Vi kan ikke have, at der ligger og flyder grus alle vejen, når en fin, ren terrasse betragtes som en menneskeret i dagens Danmark. Men hvorfor er myrerne så glade for vores terrasser? Igen så er det, fordi de har erobret kontinenter, hvor varme er en mangelvare. I deres jagt på at holde varmen, har de opdaget, at vores terrasser fungerer som færdigbyggede solfangere, lige til at flytte ind under. Fliserne ligger frit eksponeret for solen, og kan i løbet af dagen absorbere varme, som de ovenikøbet kan holde på længe, så boet under dem også forbliver lunt langt ud på natten. Hvis terrassen ovenikøbet støder op til en hussokkel, der rejser sig lodret, og dermed ligesom tugen kan fange den tidlige morgensol, så bliver det ikke meget bedre. Når myrerne generer dine fliser, så er det altså ikke en ond mening, men simpelthen fordi de fryser.